Ingen tvivl. Her er det kvinderne, der bestemmer. Også når hænderne nogle gange er lidt svære at styre. Og kniber det med at få herrene til at makke ret, så findes der jo heldigvis hjælpemidler. Tøjlerne, de hænger her. Bidet kommer i hestens mund. Og så kan man styre. Og rækker det ikke? Åh, for satan, det gjorde Nas. Var du en twist andet, som man siger? Ja, det var jeg. Ja. Men det var sent på aften. Ja, som man siger. Så der var mørkt. Og så fik du bislet i munden. Ja.